skal du se, jeg har fundet melodien. Åh, er du syg i Eldorado? Der må jeg hen med Gokke. Jeg tror, det er nok hende. Hende, og det er det Marco, der har gjort det. Værsgo. Tak for mad. Nej, det var mig. Nej, det var mad, der hver dag kom. Tak, 4,5. Skål, det passer. Tak. Ja, så tak. Du tænker måske på at gifte dig igen? Nej, slet ikke. Absolut ikke. Jeg tænker bare, når vi alligevel lever hver for sig. Du har fuldstændig ret, Sonja. Du tænker ikke på at modsætte dig. Åh, tak, Louis. Hvis jeg kan glæde dig, Sonja. Jeg har jo altid kun ville glæde dig, lille Sonja. Hvor ser du sådan på mig, Louis? Du skulle ikke have forladt mig. Vi passer sammen, du og jeg. Du sad på scenen i den sorte fløjelskjole. Kan du huske det? Den sorte fløjelskjole? Ja. Jeg behøvede kun at se på dig og stryge din hånd en smule. Så sov du.